Bare kom. Det er vores skålormer. Og det kommer bag det. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क्रोध नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके हाल पर जी आज आपके लिए हम स्पेशल वीडियो लेके आए हैं। ये गोश्त की शॉप है और काफ़ी मशहूर शॉप है डेनमार्क की। यहाँ हर रोज़ फ्रेश गोश्त आता है और काफ़ी दूर दूर से लोग यहाँ गोश्त लेने आते हैं, अपने लिए टाइम निकालते हैं और यहाँ स्पेशल गोश्त लेने आते हैं। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है और इस शॉप को तकरीबन 18 साल हो गए हैं। और ये अफ़गानिस्तानी जो इसके ओनर हैं उनसे भी आपकी बात कराएंगे और हम गोश्त की क्वालिटी चेक करेंगे और आपको पूरा शॉप का विजिट भी करवाते हैं। आप मेरी वीडियो को एंड शुरू से लेकर एंड तक देखें, एंजॉय करेंगे। और जब भी कभी कोपेनहेगन आप रह रहे हैं तो अगर आप इस शॉप पे नहीं आए तो एक दफ़ा चक्कर लगाएं और आपको खुद पता चलेगा और आपको खुद इस क्वालिटी का I dag vi har fået 3-4 stykker. Indvendsalt. Nej, men det er et lille hovedstop. Hvad om det er hoved? Og bag. Det lever du på? Jeg hedder Safi, jeg er afghaner. Jeg ejer på Al Madina Halal Slagter, som ligger i Tingbjerg, Brøndshøj-området. Vi har nogle gode kvalitetskød faktisk. Vi arbejder kun med danske kød og ikke udlandske og halalkød, alhamdulillah. Vi kører godt, alhamdulillah. Vi har kunder fra alle nationaliteter. Vi har næsten 50% danskere og 50% muslimer. Fordi danskere, de kan også lide vores kød, når de snakker om halal og ikke halal. Så jeg har mange kunder fra hele København, og det er ikke kun, vi ligger i Tingbjerg, at der kommer folk fra Tingbjerg. Vi har kunder fra alle vegne. Og dem, der har prøvet vores kød, inshallah, de holder med os. Og vi kører godt, alhamdulillah. Vi arbejder kun med kvalitet, og det skal bare prøves. Det er ikke bare, jeg snakker om det. Vores kødvarer, de kommer hver dag, og vi arbejder kun med danske varer. Og vi har hver dag frisk kød. Vi har haft slagterforretning i 18 år. Og alhamdulillah, der er ikke nogen klager indtil nu, ikke nogen fejl, og folk er rigtig, rigtig glade for det, vores kød og vores produkt. Prismæssigt ligger vi på samme niveau som i hele byen, så vi har altid nogle tilbud på nogle varer, så vi har altid tilbud. Vi ligger i Brøndshøj, området hedder Tingbjerg, og adressen det er ruten 6C. Lige ved Lidl, der er en Lidl-forretning også, og lige en grønhandler. Så hvis man kommer her, så kan man handle både grøntsager og kødprodukter også. Bare kom.
माशाल्लाह। Her det vores køllerummer. Det lammeafdeling, ये लामा ऑर्डरिंग है, det kalveafdeling, खेल ऑर्डरिंग। og det kyllingafdeling her. ओके Så. Ja. Og det kommer bag det. बैठे Vores kød kommer bag det. Ja. Det er dansk lam. Så I er velkommen til at kigge forbi og prøve vores produkter, vores kød. Salam alaikum.